Hello? Gutter, mand. Jeg ved fandme ikke, hvad der skete. Jeg tabte sgu en øl, mand. Og jeg er fandme øl ud over fucking tøjet med både på sko og det hele, mand. Så jeg kunne gøre mig den tjeneste at tage et par nye sko med. Fuck, Jacob. Det skulle lige polterabend. Åh. Oh.